Stephen Hawking er næsten totalt lammet af sygdommen ALS. I am pleased to be here in Copenhagen again. Han kommunikerer med omverdenen via en computer ganske langsomt. Et ord kan tage et minut at finde frem. Sådan har han levet i årtier, drevet af en for Hawking karakteristisk egenskab. This unbelievable willpower and determination not to let a physical disability as crushing as his is to deter him from anything is quite amazing. Stephen Hawking var kun 21 år gammel, da lægerne gav ham en dødsdom. Han ville dø inden 3 år, sagde de dengang. Hawking ville det anderledes. Han kastede al energi ind i sin forskning, skabte epokegørende gennembrud, der rystede den videnskabelige verden. Og han nåede at få 3 børn, inden sygdommen lammede hans krop. Og her 50 år senere er han stadigvæk aktiv. Stephen Hawking er en af verdens skarpeste videnskabelige hjerner, fanget i en hjælpeløs krop. Et geni med en ukuelig vilje, der gør ham til en stjerne så stor, at over 30.000 danskere forsøgte at få billet til hans foredrag onsdag. Som hans gamle ven, Nobelpristageren David Gross, siger, Hawkings livslange kamp er en inspiration uden lige. Just to survive would be a miracle, but not just to survive, but to continue to work, to contribute, to travel, to is amazing. And I think that's enormously inspiring for people, much the same way that the Olympics are inspiring.